Ja, vi tager en tur i marken her, for at se, hvordan det går med de tidlige sæderåger. Vi står foran en mark her, der er sået den 18. marts, for at se, om de er begyndt at spire frem. Vi har været inde i en kuldeperiode, så vi var lidt interesserede i at se, hvordan det så ud med roernes fremspiring. Herinde i marken prøver vi at finde de første roer, der er spiret frem. Og her ser vi en af dem, der er længst fremme, en kimplante med lidt gule bladspidser og måske påvirket lidt af den nattefrost, der har været de seneste dage, men måske også af det klomason, der er sprøjtet ud. Vi ser, den er gul i spidsen af bladet også. Det er så en af dem, der er længst fremme, andre steder er det ikke helt fremme endnu. De sidste par dages regnvejr har givet gode forhold for sneglene i marken, så vær opmærksom og hold øje, om der er snegleangreb og om det kræver bekæmpelse. Nogle ukrudtplanter, de vokser også med meget lave temperaturer. Her kan vi se rapser komme frem, og det kan se her, at rapsen står påvirket af klomasonbehandlingen. Og det var så vores besøg i den regnfulde rugemark. Vi håber på varmt og godt vejr i påsken. Rigtig god påske.